PCB er et giftigt stof, som er farligt for mennesker og miljø. PCB findes i byggematerialer i mere end 75 procent af de bygninger, der blev opført fra 1950 til 1977. PCB kan hverken ses eller lugtes, men kan sprede sig til indeluften i din bygning. Det er vigtigt at finde ud af, om der er PCB i din bygning, så du ved, om du skal gøre noget for at forbedre indeklimaet. Vil du vide, om der er risiko for PCB i bygningsdele og i indeluften, kan du bruge risikooplysningsværktøjet på pcbguiden.dk. Her kan du få en tjekliste, så du selv kan gennemgå bygningen for mulige PCB-kilder. Gennemgå din bygning og tjek, om der er bløde fuger, f.eks. omkring vinduer og på badeværelse. Tjek, om det årstal, der står på aluminiumslisten i dine termoruder, er fra PCB-perioden 1950-1977. Tjek, om du har slidstærk maling på gulve, vægge, radiatorer eller andre overflader. Og tjek også, om du har gamle lysstofarmaturer i f.eks. køkken, badeværelse eller kælder. Viser gennemgangen, at du kan have PCB i din bygning, har du mulighed for at søge hjælp fra specialister. De kan måle, om PCB har påvirket din indeluft. Specialister kan også hjælpe med at tage en materialeprøve af de enkelte bygningsdele. Prøven kan med sikkerhed vise, om der er PCB i materialet. Hvis der er målt PCB i indeluften, kan du selv forbedre indeklimaet. Du kan sørge for ventilation, god og hyppig udluftning, grundig rengøring og en lav rumtemperatur på mellem 20 og 22 grader. Vil du være helt sikker på at stoppe afgivelsen af PCB til indeklimaet, skal du fjerne PCB-kilderne i din bygning. Inden du går i gang med at renovere eller nedrive din bygning, skal den undersøges for PCB. Du har pligt til at oplyse kommunen om resultatet, og husk også at fortælle håndværkerne om, at der er PCB i materialerne. Byggeaffald, der indeholder PCB, skal holdes adskilt fra andet byggeaffald og håndteres efter nogle særlige regler. Læs mere om reglerne og få mere at vide om PCB på pcbguiden.dk.